Velkommen til nyhederne og til en særudsendelse, der markerer etårsdagen for indførelsen af lov 54, der som bekendt satte en stopper for al musik og dans inden for Danmarks grænser. Dermed var det slut med glimmerfester, skumparties, discokugler og farverige satinskjorter, og spørgsmålet er, om det nogensinde bliver tilladt at danse igen. I den næste time undersøger vi, hvilken... Det er bare for meget, du ligger op til noget. Jeg er gammel nok til at forstå et tegn. Så pludselig snakker du om ekser og fælles venner. Hvis du vil gå, er der ingen, der stopper.